Hej, det er din søster. Jeg kom lige i tanke om, at du jo har huset fyldt af jyder. Hvor fanden er henne? Vi vil bare gerne drikke øl med det, og du står ikke, hvorfor du ikke giver os fucking drikke øl med. Really ikke så du guldrunde, og du er fucking nederne, du ikke gider at svare og sige, hvad fanden, vi vil bare høre, hvad fanden du laver og drikker fuld med dig, men du gider ikke svare, og det er sygt hammerne nederen. Men vi tager jo guldrunde nu, og kom lige ned og være nice, please. Okay, hej. Hej, Christian. Jeg står med en fuld lige nu, som ikke kan bevæge sig. Det ville være fedt, hvis han kunne få lov at komme hjem og sove. Gider du ringe til mig, så vi måske kan få ham sendt hjem. Det er Fine, som var pigen, som ikke var Freja. Hej. Gider du ikke lige please ringe til morgen eller en eller anden? Vi står med en session, som er mega fuld, og som vi ikke ved, hvad vi skal gøre med, og vi vil gerne videre, og han sidder bare og sover, og han skal lige hjem og sove. Hej.